Jamen, hej og velkommen. Vi vil i dag snakke om Maos forhold til religion. Og vi har fået udleveret nogle kildetekster. Og på baggrund af det har vi formuleret en problemformulering, som lyder på: hvad er Maos syn på religion, og kan maoismen defineres som en religion ifølge Ninian Smarts 7 dimensioner? Yes. Og Nikolaj, hvad er Maos mening Ja, men om religion? altså ud fra bilag 1, så kunne man få den her viden på, at hans mening ud fra religion, det er, at det var et naturligt produkt, som var det menneskelige samfund, som var et vis på et stadium af samfundets udvikling, og var den her måde, som de fik deres begrundelse til mystiske magter, altså at religionen var sådan der en måde at få hjælp til at forstå de uforklarlige ting, som naturkræfterne skabte. Og så derfor hørte det meget til i det primitive samfund. Så derfor havde religionen en meget større rolle i udbytterklassen i forhold til de udsugerklassen. Og derfor brugte udbytterklassen meget religionen som et banner for at holde stand mod udsugerklassen. I klassesamfundet er de religiøse holdninger meget forskellige. Altså i mindre klasse er den meget større i forhold til hvor det er i den højere klasse, hvor den ikke er så stor. Religion er ligesom den her uvidenhed igen på alle de her ting, og derfor det giver en meget større tro hos de mindre klasser, fordi altså, det giver meget mere hændelse til, hvorfor det er sådan, og derfor udvikler den religiøse tro meget med naturens udvikling og alle de her ting. Yes. Det er selvfølgelig et citat, eller en citattekst af Mao fra 1927. Hvis vi så springer videre til næste bilag, som er helt til 1967, det er et billede her, og det omhandler ligesom den her kulturrevolution. Man kan se, at du har en arbejder her i midten, malet med sort, og den her arbejder, han står ligesom med den her hammer, og nede under, der har du en masse hellige ting. Du kan skimte en Buddha, du kan skimte Jesus på korset også, og altså nogle terninger, som nok symboliserer held og sådan overtro og sådan noget. Og det vil Mao gerne af med, fordi han mente, at altså det man ligesom skulle tro på, det var kommunismen. Og man skulle ikke tro på nogen religion, men man skulle tro på kommunismen. Men så snart man ligesom går ind og siger, at man skal tro på noget, så går det lidt ind for det her religionsprincip. Vi kan også se, at der er nogle meget, altså der er, på billedet der er der kun 2 farver, der er sort og rød, eller så er der så også hvid. Og rød er ligesom den her symbolet for kommunisme, at du har det røde bagland, mens du har en med et rødt bånd på, som ligesom tager en for holdet. Yes. Så her på det her billede, der ser vi så Mao Zedong, der går op ad et bjerg, og altså det giver ham den her meget guddommelige skikkelse, at han er hævet over alting, altså han er på toppen af alting, over skyerne, og så kan man se bjergene i baggrunden, altså det viser ham som det her højdepunkt, og derfor står han sådan meget magtfuldt, altså brystet frem, alting står med den her skriftrulle, og det giver ham meget den der guddommelige skikkelse, og sådan idol-agtigt måde. Ja, og det her billede, det er jo også fra kulturrevolutionen af. Så han får den her guddommelige skikkelse. Nå, men altså, maoismen, er det egentlig en religion, og kan det egentlig defineres som en religiøs ting? Vi har taget Ninian Smarts religionshjul med, eller hans 7 dimensioner, som ligesom afgør, okay, er det her en religion eller ej? Hvis man kigger på myterne, så en myte kunne være,
at du har den lange march tilbage fra 1934 til 1935, hvor det er ligesom det her tilbagetog og sådan noget. Men i med, at Mao går hen og leder vejen, så giver han skylden til kommunisme. Og altså mange veteraner fra dengang er faktisk gået hen og blevet sådan nogle mytiske figurer, og som har meget høj status eller som havde meget høj status i republikken Kina. Ja. Altså sådan rent sociale aspekter, så kommunismen vil jo gerne have folk til at være lige. Også sådan rent social status. Så under kulturrevolutionen, der pillede man alle de her rige ned, de gamle ned, og sørgede for, at det var arbejderne, der kom frem og sådan noget. Så man på sådan en social rang var mere lige. Og sådan. I forhold til materialer, så du har den røde, Maos lille røde, og den skal jeg nok også komme tilbage til. Men som materiale, der står du og vifter med den for at vise din kommunisme, og vise, hvor stor en kommunist du er. Altså det samme, altså jo mere kommunistisk du kunne have, jo bedre var det. Altså hvis du havde plakater hængende af Mao, hvis du havde alt muligt. Altså jo mere du havde af kommunistiske materielle ting, desto bedre var det. Og ja, og også det her med at stå og vifte med en røde, det er også et slags ritual. Samtidig med at du stod og vifte med den røde, så råbte du citater fra Mao, du sang ting og sådan. Ja, og altså den lille røde, den indeholder i hovedsag, det er jo sådan set læresætninger om hvordan, altså udtalelser fra Mao, og det er både udtalelser om kommunisme, men også hvor stor en mand han er, at han er den her transcendente, og altså ligesom har lidt overnaturlige kræfter, og det falder i meget god takt med religion. Ja. Godt. Hvis vi skal kigge på lidt videnskabsteori, hvordan vi har undersøgt hele den her sag, så først og fremmest så har vi undersøgt hele det her område ideografisk, hvilket vil sige, at vi har kigget på det her enkelte tilfælde. Altså vi har kigget på, okay, er maoismen en religion, fordi den siger det her. Vi har kigget på maoismen, vi har ikke kigget på alle religioner. Samtidig så har vi også undersøgt det lidt nomotetisk, fordi vi har også stillet den op til andre religioner, altså med Ninian Smarts model, fordi hans model er ligesom en nomotetisk model, så den har vi også benyttet os af, men ideografisk, fordi vi har undersøgt enkelte kildetekster og sådan, og ikke kigget på det sådan i det store hele. Og det leder hen til, at vi samtidig også har undersøgt det synkront, hvilket vil sige, at vi tager fat i den enkelte nedslag i historien om Mao, og vi har ikke bare læst en lang tekst, som omhandler hele Maos livsforløb og sådan, men enkelte nedslag, enkelte bilag og enkelte kildetekster. Ja. Og altså det kommer nok ikke som nogen overraskelse, men vi har også undersøgt det empirisk, altså det vil sige, at vi har læst os frem til ting, det har ikke været noget, vi selv har skulle tænke os til, og det er jo primært fordi, at det er noget, der ligesom er sket noget historisk. Havde vi haft matematik eller sådan noget, så kunne det være, at vi skulle tænke os frem til noget, men det har vi ikke gjort her. Så vi har brugt empirisk og ikke formelt. Ja, og så lige til slut, så vil jeg også sige, at vi har også brugt en intentionel forklaret tingene intentionelt, eller undersøgt tingene intentionelt, fordi vi undersøger sådan ting sådan humanistisk og følelsesmæssigt og sådan noget. Så ja, det var det vi havde. Mange tak.